Det er en fed idé. Det virkede jo fantastisk for Dansk Folkeparti's Kim Christiansen, som samtlige teenagepiger jo har en plakat af på deres værelse. Det, jeg synes er allermest mærkeligt ved hele denne her bizarre sag, det er, at jeg er så kendt, og jeg ikke er blevet spurgt. Mit navn er Jonathan, og jeg har vidst, at jeg ville være kommunalpolitiker lige siden jeg fandt ud af, at man ikke skulle have nogen erfaring eller forudsætninger. Jeg er vant til at læse ord op fra en skærm, som ikke er min egen, så der er faktisk ikke det parti, jeg ikke kunne stille op for. Se selv! Jeg hedder Jonathan, og jeg sætter op for Dansk Folkeparti. Jeg vil bygge et grænseegn rundt om din kommune. Jeg hader muslimer lige så meget, som jeg hader sushi, og det er en del. Formandsposten, det ved jeg ikke. Skal det være Inger, skal det være Pia, eller skal vi måske have en helt udefra? Jeg mener, vi skal have en stærk kontrol med Europas ydre grænse. Men med et humant ansigt og et ikke afvist pigtrådshegn. Og så kan jeg også være din bad boy. Og din MeToo-fyr, der sætter gang i fredagsbarn. Jeg støtter din ret til at mene lige, hvad du vil. Med mindre, at du er fucking woke, for så skal du lukke røven. Hej, jeg går ind for et politisk projekt, hvor klima, miljø og en 20-timers arbejdsuge. Ej, okay, de har jo ikke en chance. Jeg er ikke bange for at tage hånd om de store problemer. Uanset om det er vinduer, der skal pudses, eller landsholdet, der skal jubles lidt på vej. Og så kan jeg rigtig godt lide sådan noget mad, ligesom alle jer andre. Men numme. Jeg kræder. Uha. Som SF ved jeg ikke helt, hvad jeg skal sige. Men måske kan jeg bare mene det samme som Socialdemokratiet. Som konservativ kandidat, så vil jeg slet ikke sige noget. Så vil jeg bare lade de andre lave fejlene. Landbrug. Københavns Kommune kan sagtens omlægges til landbrug. Altså, er det overhovedet realistisk, at vi laver Venstre, hvis det skal forestille jer, at vi stiller op i København? Som kandidat for Enhedslisten vil jeg kæmpe for en masse billige boliger til unge mennesker i byen. Så længe vi ikke bygger nogle steder, hvor der er truede dyr, som for eksempel markmus. Man skal heller ikke bygge på fristaden Christiania, fordi det vil ødelægge trommecirkel nede foran månefiskeren og søndagskoncerterne på Nemoland. Faktisk bryder man slet ikke om byggearbejde, fordi det kan føre til løndumping. Jeg synes, unge mennesker skal flytte ud i skoven og bo sammen med dyrene. Og det er det, jeg går til valg på. Abort er forfærdeligt. Det er mor på, at du fødte barn. Åh, det var det, jeg ikke måtte sige jo. Jeg vil smide alle indvandrere ud af landet. Og de penge, vi sparer på det, dem vil jeg bruge på at nedlægge hele centraladministrationen. Så vil jeg også ud af EU. Jeg er godt klar over, at mange af de her ting er lidt svære at løse på kommunalplan. Men jeg satser på, at du hader krakkemutterne for meget til lige at tænke over det. Lars Bøje, min bro. Hvad så, YouTube? Det var noget fra vores program. Woohoo! Young people, hvis I skal se mere, så er det inde på DRTV. Så skal I trykke her eller her på en af de her knapper, og så kommer I direkte derind. Bum! YouTube!